Hej sammen og velkommen til endnu en episode af min Manchester United Kaja Mode. Jeg ved det var en tid siden jeg sidst har lavet en episode, og jeg vil gøre det lidt bedre nu. Paul har ikke accepteret. Men Smalling er blevet solgt, det er jeg glad for. Young. For 5,4 millioner. I kan få ham. Grunden til at jeg sælger Young nu også, fordi han er 33 år. Han er 79 rated. Han kommer ikke på det hold længere. Altså Luke Shaw har også været god for værlig, så... Udover det, jeg vil også gerne... Jeg viser efter transfer. Jeg også på nogle spillere for salg, som I gjorde i sidste episode. Jeg vil ikke købe flere spillere for nu. Selvom jeg stadig har 72 millioner. Jeg kan ikke se mig selv købe andre spillere. Den eneste spiller, jeg kunne se mig selv købe i hver om det er Chinia, men han er allerede blevet solgt jo til Watford jo. Det er han ikke. Okay. Altså, det kommer an på, om Luke Shaw gør det godt. Jeg vil ikke gøre det der alt for urealistisk, selvom jeg købte Nicolas Bender og Balotelli. ja, der er ikke så meget andet, jeg kan gøre med det overhold her. Altså, med mindre skal købe Ronaldo eller noget, det vil jeg ikke gøre. Og Lozano også var god på den høje vinge. Så ja, det kommer til at være mit hold for nu af. På nær lige... De Gea skal lige ind. De Gea, Bailey, Florenzi, Vertonghen, Alexandro, Matic, Pogba, Lingard, Lozano, Lukaku og Sanchez. Marcial, Balotelli, Pereira, som jeg er i gang med at sætte ham på lejlisten på grund af. Han er 78 år, 22 år. Jeg har også Fellaini, jeg har også Fred, og jeg har Mata. Altså Mata, grund til at sælge Mata, fordi jeg ved, selvom han er en fantastisk spiller. Og det siger jeg allerede nu, han er en fantastisk spiller. For mig med det hold her, jeg har nu ikke, han vil ikke være en starter. Young er blevet solgt, det er en god ting. Det betyder, at vi har lige fået ekstra 4,3 millioner ind i vores budget. Altså det eneste, jeg kunne se mig selv købe, vil være måske en ny målmand til det her. På grund af det, der kommer til at ske i virkeligheden, og det er det, jeg vinder lidt med. Lad os se. Tilbud mig live for Calum Gribben. Hvorfor skulle jeg larme til Argentin... Nej. Jeg vil ikke larme til et argentinsk klub, og det er ikke for at være racistisk eller noget. Altså, i virkeligheden, han vil have alt for høje lønninger. Jeg er sur på Hui, du kan godt blive solgt, fordi der er ikke plads til dig. Altså, så skal du spille helt blandt reserverne. Det vil jeg helst ikke have. Okay, lad os se, 2 timer tilbage af vores transfer. Interesse for Calabria, tilbud om leje for Pereira. Hvorfor er Barcelona interesseret i ham? Jeg leger ham. Okay, jeg ved. Barcelona har selv nogle gode midtbanespillere. Lad mig egentlig se lige hurtigt, hvad vores midtbane er, for jeg har glemt det. Jeg ved godt, jeg er hurtigt til at glemme ting. Jeg har Pogba, jeg har Lingard, jeg har Herrera, jeg har Pereira, jeg har Fellaini, McTominay, Gribben, Fred. Det er bare noget, jeg tænker på. Jeg ved godt, jeg ikke vil starte McTominay over ham. Det ved jeg godt. Han kommer til at være mere ham, der erstatter Matic. Eller Fellaini gør. Det eneste, jeg tænker på her, Gribben. Det eneste spiller, jeg gerne vil bruge noget oftere, fordi det var egentlig FIFA 18, jeg elskede. Og her er der kommer også over ham. Det betyder, at han kommer til at være min femte valgte midtbanespiller. Men han kan spille overalt. Han kan da spille høj vinge. Hvis han var en lille tand hurtigere. Hvis han var 82 og 78, så ville jeg brugt ham på den høje vinge der. Men... Ja, der er ikke så meget... Jeg er blevet til at lege det ud. Jeg kan ikke se mig selv bruge ham særlig ofte. Fordi jeg har 4-5 midtbanespillere foran ham. Og jeg tror ikke Mata bliver solgt, så ham vil også hellere bruge en Pereira. Så Pereira, du bliver lavet ud til Barcelona. Forhåbentlig vil de acceptere dig. Og forhåbentlig du får lidt spilletid i Barcelona. Afgørende team her. Hvad bliver det? Bohue ikke er blevet solgt. Bud på Fellaini. Nej. Selvom jeg ved, det der, det er for sent nu. De vil ikke kunne acceptere noget. Paul. Aalborg er interesseret i ham, okay. Hvad med de danske klubber, der er interesseret i ham? Og jeg forstår ikke det her. Prøv at se her. Time færdig. Boom. Done. Okay, det jeg gør nu, det vil være, at jeg forlænger mange af de spillere, som er udløbet. Come on. Lad os se. Bum, bum, bum. Spillere. Okay, Pereira ser ud til stadig at blive her. Det samme med Paul og Buhuyes. Oh my god. Okay, det der kan godt være lige realistisk her. Endelig en klub, som jeg rent faktisk...
For at være lidt pure, jeg bare ikke er med at få solgt alle. Så... Lad os se. Lad mig lige forlænge med nogle af de her spillere her. Og jeg har forlænget med det her, det er rigtigt. Okay, Chong, jeg kommer ikke til at forlænge ham. Paul, helt sikkert ikke forlænge. Buhui, heller ikke forlænge. Roger Williams, ikke forlænge. Phil Jones kunne jeg godt tænke mig selv forlænge. Og jeg ved godt, nogen af jer vil sige Phil Jones, men han er 26 år, så det betyder, at jeg kan stadig godt få nogle over af ham. Okay, lad os se. Men han skal acceptere, at han kommer til at få en rolle som rotationsspiller. Det gør han. Okay, det er en god ting. En 5-årig kontrakt. Normalt vil jeg sige ja. Men jeg har en regel af, at jeg skal have minimum... Jeg skal have nok til at kunne have en spiller til at... Ignorere frikøbsklausul. Okay, han er på 99.000, så vi kan tage at have 100.000. Og 1 million transfer bonus. Er det nok? Det er rimeligt. Jeg tror, at jeg er lidt overbetaler for Jones, men jeg gider ikke underbetale ham. Heller overbetale for meget, end at underbetale for lidt. Lad os se. Herrera, Lee Grant, Fellaini, Forsumenser, ham vil jeg med min anden sæson. Tak Swiper også. De er to gode spillere. Rashford, Bailey, Mitchell, Bobson Johnson. Okay, næste sæson, jeg gør med det her, kommer til at være en hård. Altså, så skal jeg virkelig sige, okay, hvem man jeg ikke kan bruge. Og så bare sælge dem. Dalots, Bustos, De Ligt, Shaw, Pereira, Lozano og Fred. Okay, lad os begynde med vores første kamp. Åh, jeg venter, inden jeg gør det egentlig. Jeg lader mærke til min karrieremode her. Åh, det er på legendarisk, okay, godt. Af en eller anden grund troede jeg over på verdensklasse eller professionel. Hvor meget er det min sidste på kampe? 2-2, 2-0, 3-1, 3-0. Okay, det kan man godt respektere lidt. Altså, selvom i virkeligheden, der var gået helt den anden vej. Men lad mig lige hurtigt vise, at det holder jeg kører med for nu. Jeg starter med Alexis Sanchez på venstre vinge, med Lukaku i midten, Lozano på højre vinge. Eller rent faktisk, Lozano vil blive pænt træt. Så Lozano kommer til at være på bænken i den her kamp her. Rashford vil jeg rent faktisk gerne have inden. Og Rashford kan ikke spille på højre. Alexis kan heller ikke, men fint. Jeg starter rent faktisk med Rashford på højre vinge. Og så kommer Martial her på bænken for nu. Jeg tror, jeg vil starte med Martial den her kamp. Og så er jeg lidt pæret her. Yep, og så mit bænk kommer til at være med Pogba, Matic og Herrera. Jeg vil gerne have mere offensiv Pogba. Og sådan lidt mere defensiv Herrera. Så Pogba kommer til at være med lidt mere offensiv spiller. Herrera kommer til at være i midten. Matic her. Sandro, Ventongen, Bailey og Florenzi. Og så på mål har jeg selvfølgelig David De Gea. Den bedste målmand, jeg har haft længe. Så ja, lad os begynde med vores kamp. Vi starter med det hold her. Med Heaton på mål. Donati, Tarkowski, Mi og Taylor i forsvaret. Gudmundsson, Kork, Defour og Brady i midtbanen. Og så front har de vist Joe Mario som deres nye signing, plus Ben Wood, tror jeg. Lad os se. Thank you. Enjoy the game. Her ser vi vores hold, at De Gea starter på mål med Florenzi, Brady, Vertonghen og Alexandro. Midtbanen er Herrera, Matic og Paul Pogba, som har fået lov til at være kaptajn i dag. Og så er vi Rashford, Lukaku og Anthony Martial. Så ja, lad os begynde. Life er for Turf Moor. Det er dig, Pogba. Du har lige sat to af dem. Pogba! Åh, du skyder den for højt, mand. Lige en lille tand for højt, der er Pogba. Godt lavet, Lukaku. Åh, okay. Ja, ikke en dårlig første halvleg. Jeg håber på lidt mere her. Lad os begynde med anden halvleg. Florenzi. Åh, nej, I kører det ikke. Ikke i der 50 minut. Bailey godt hættet væk. Oh my god, Petter, det er altså bare ved at skabe. Sådan der. Sådan der. Det var en god sejr. Det var ikke en nem sejr, men det var en god sejr. Det var noget af en kamp. Det var ikke en det var en god sejr det der. Det var ikke en nem sejr, men det var en god sejr.
Åh ja, Luke Shaw 80 rated, så jeg skal lige hurtigt tage ham fra listen. Selvom man gør det godt. Bud på Regan Pool. Altså, jeg accepterer alt lige nu. Selvom priserne falder ned og ned hele tiden på ham. Lad os se, hvad bliver det så nu? Kieran Tierney. Men jeg vil ikke købe ham. Fordi jeg har allerede Luke Shaw, jeg vil ikke gøre deres karriere mod alt for urealistisk. For at være ærlig, jeg vil gerne give ham nogle flere chancer, fordi Andreas Pereira kunne godt blive en spiller, jeg godt kan bruge noget oftere. Okay, lad os se. Wow, nej. Okay, han kan knap nok komme i United-holdet. There's no way in hell, han kommer ind på det sit hold. På det første, for det andet, jeg gider ikke lege. Så han spiller til en rival. Come on, man. Bare en af dem lader han gå igennem. Ude på Lucas Hernandez. Jeg vil gerne have købt ham, men jeg vil ikke købe ham alligevel nu, fordi jeg har allerede rigeligt med centerbacks. Lad os se. Og I Luke Shaw ude på dejligt. Okay, hvem skal jeg give den næste train drill til? Rhys Williams kan jo næsten lige så godt, for jeg tror ikke, der er andre valgmuligheder. Er der? Ja, Bustos er der. Så jeg giver det til Bustos. Argentina slog USA 2-1. Wow. Potentielt landsholdstræner, jeg kan tage Danmark og Indien. Hvad er det med klubber fra England, der gerne vil lege min Andreas Pereira? Jeg tror, det var efter den dribletur, han lavede mod Burnley, hvor han bare sætter alle spillerne af, og så scorer han. Okay, videre ind til kamp nummer 2. Og så ender jeg episoden. Så ender episoden, så næste episode kan jeg spille mod Young Boys, og så er det Wolves, og så er det Sutton United. Tranmere. Oh, det her bliver en interessant her oktober. Så jeg glæder mig lidt til næste måned her, fordi så er det bare Chelsea. Udebane. Juventus på hjemmebane, tror jeg. Nej, det er på hjemmebane. Jeg United på hjemmebane. Og så Everton på hjemmebane også. Og Everton ligger lige nu på andenpladsen. Og der bliver heller ikke nemt. Juventus på udebane, og så City på ude. Men ja, lad os begynde med vores kamp nummer 2. Okay, lad os se United starting 11. Det kræver på mål. Florenzi, Bailey, Fatonga. Og så jeg vil gerne prøve Luke Shaw. Mit bane. Jeg vil gerne prøve Martial, Matic og Pogba. Og så opfront har vi Alexis, Lukaku og Martial. Og undskyld, jeg ikke kunne vise Watford starting 11, men Premier League musikken var i baggrunden. Og på grund af den der copyright ting der, det synes jeg også bare dumt lavet af generelle ting der, at man ikke længere må bruge sådan der copyright ting der sangen, så ja. Fint lavet Martial. Pogba tilbage til Martial. Over til Matic, videre over til Lukaku. Videre til Pogba, there we go, 1-0. Paul Pogba, så scorer du også lige i dag, makker. Kan du bare lave den jubelting der, Paul Pogba. Jeg mener, at Alexis har spillet godt i dag. Prøv at se, der er den kombinationsspil, de to har der. Og med det mener jeg godt spillet. For at være lidt meningen, var jeg skulle prøve at skyde i andet hjørne. Så ja, det er et godt mål for Paul Pogba. Hans tredje Premier League mål. Ikke dårligt. Goal for Manchester United. Number 6. Paul Pogba. Det er okay. Okay, ikke den værste første halvleg. Men jeg vil gerne være med mere end 1-0. Lad os begynde med anden halvleg. Alexis, Mata. Fint lavet. Lukaku tilbage til Pereira. Finder Alexis. Ikke offside. Alexis, there we go. Sikke en kombination mellem Alexis og Pereira. There we go. Sikke en kombination. Godt lavet. Og så Alexis. Og der brænder han altså ikke, den chilenske spiller. Hans andet Premier League mål. Han gør det stadig bedre end i virkeligheden. Alexis
Vi lader Florenzi. Okay, Pereira begynder virkelig at overbevise mig om, at han skal blive i klubben. Pereira over til Alexis Lukaku. Alexis til Pogba. Yes! 3-0! Hvordan gik den der lige ind? Paul Pogba scorer. Sådan der. Sikke en aflevering der for Alexis. Og han får også lavet sidst nu. Med sikke et mål for Paul Pogba. Jesus Christ. Hans 4 Premier League mål der. Godt lavet Lukaku. Sådan der. Sådan der mand. Så vandt vi vores kamp. Ja, så er jeg med i Champions League. Det kommer med i næste episode med Valencia og Young Boys og Juventus. Men der er en spiller, jeg gerne vil opgradere nu i stedet for dig. Jeg vil gerne bruge en midtbanespiller. Det er med fuld og fortjenelse. Det kan godt være Pogba. Han var fantastisk i godt være Pogba lavede 2 mål og fik man of the match. Men for mig ham, der skiftede den kamp der mod Watford, som fik mig til at vinde den 4-0 eller 3-0, var Pereira. Lige så snart han skiftede mænd, jeg tror det var hans anden boldberøring, han laver en assist til Alexis Sanchez. Og så er det ham, der spiller til Alexis, så Alexis kan slå et indlæg til Pogba, som lavede et fantastisk mål til mig, ikke fejl, men nu er en topscorer, der er ikke nogen topscorer. Ja, Lukaku, jeg... Nej, jeg kan ikke lege mod nu, jeg kan bare ikke. Jeg kan ikke lege imod nu. Altså, indtil han gør det dårligt. Jeg kan ikke lege imod, fordi han gør det så godt. Og det er ikke rigtig noget, jeg kan sige, åh, han ikke gjort det godt nok, fordi han har været forskellen på, hvad får en 1-0 at panikke, og hvad får en 4-0. Så vores første kamp er her mod Young Boys. Og jeg laver lidt om på formationen. Eller jeg laver lidt om på holdet, men det er til næste episode. Så jeg håber, I nyder den her episode. Hvis I sidder lige på like, så skal jeg lige til her, og jeg fortsætter en gang.